Det har været hårdt, altså, men på en meget kreativ og god måde. Altså, der ryger fingre af fadet, men på en enormt skøn måde. Altså, det er man nødt til. Det er en hård fødsel. Men jeg er sikker på, at det får det gode. Og både forfatteren og instruktøren og hovedrolleskuespilleren har haft nogle store diskussioner om, hvor det skulle hen rent tekstligt. Altså, jeg er på, tror jeg, alle scener undtagen tre scener eller sådan noget. Så ja, det er min opgave for. Jeg oplever Han Vibeke Holsts univers ret romantisk. Altså, sagt på den måde, at det er meget smukt at være romantiker og tro på, at idealismen nytter. Men inde i mig er der en meget stor kyniker, der ser på verden og tænker, jamen, det nytter jo ikke noget, hele verden går nedenom og hjem. Så ligesom at skulle arbejde med den underlige dualisme inde i mig, har været en ret stor udfordring. Jeg skulle tro på, at det nytter noget, fordi jeg kommer selv fra en meget idealistisk baggrund, og jeg føler ikke, at alt det, jeg fik fortalt som barn, det skete ikke. Altså, der kom ikke, vi blev ikke lige og fik socialisme efter 20 år, og Rusland var ikke noget fantastisk land, hvor alle havde det lige, og nu spiller jeg et stykke om, hvor det ikke er sådan, og der er mange ting, der strider mod min egen, hvad kan man sige, livsopfattelse, og det er lidt underligt, altså. Jeg tror virkelig, jeg ville have det sådan også, hvis jeg skulle spille et rigtigt romantisk stykke, altså. Jeg føler jo altid, at der må være en anden side, der må være noget mørkere. Men jeg ved ikke, om Hanne Vibeke Holst selv oplever sig som romantiker, men det bliver meget interessant at finde ud af, når hun nu kommer tilbage her og snart skal se det. På nuværende tidspunkt har vi skudt premieren nogle dage på grund af nogle tekniske vanskeligheder og noget sygdom. Og det kan jeg så sige til seerne, at det er jeg meget glad for der er rigtig mange ord. Så jeg er glad for, at vi har lidt mere tid. Arbejde med en nulevende, jeg kan man sige, forfatter, en debutant dramatiker, det er ikke særlig nyt for mig. Det er sådan set næsten det, jeg kun har lavet. Jeg kommer over fra Dante og fra Line Knudsen og fra Mungo Park og både teater og sådan noget. Så jeg tror, jeg arbejdede i 90'erne med alt, hvad der kunne kravle og gå af dramatikere, der skulle prøve sig selv af første gang. Og det er Morten Wiske, Ilo Sjøgren, Jokum Brode, Line Knudsen, Nicolaj Sederholm. Jeg kan ikke lige komme på tanker om flere, men der var rigtig mange. Så for mig er det er ikke noget nyt. Alt har aktualitet, hvis det bliver spillet ordentligt, og hvis det bliver fremført ordentligt. Alt er uaktuelt, hvis det ikke bliver godt. Så hvis det ikke bliver godt, så er det uaktuelt. Hvis det ender med at blive godt, så bliver det aktuelt.